Så landede vi ved Vintage Farm på dagens tur. Og vi har lige et par enkelte af cyklerne holdende her bag mig. Så har vi lidt veteranbiler og lidt andet heromme på den anden side af søen. Og så skulle vi da selvfølgelig lige have vores fine R18'er med. Den bliver vi jo også lige nødt til at vise frem, når vi er ved at blive troppet op så fint. Så husk, klik på linket i opslaget, og så gå ind og tilmelde jer til næste gang. Så ses vi jo bare næste torsdag. Vi ses.